rigtig hjertelig velkommen til den her video og til min kanal. I dag så vil jeg lave en lille shopping haul til jer. Det er nemlig ved at blive skide koldt udenfor. Nej, ikke helt endnu. Men det er ved at blive efterår, og butikkerne er nu fyldt med efterårsvarer derude. Så jeg tænker, at jeg vil snakke lidt om efterårets tendenser og farver. Og så vil jeg vise jer lidt af det, som jeg har købt for nylig inden for tøj og sko. Og så mixer vi det hele med en kombination af jeres spørgsmål. Jeg har nemlig haft en QA i gang inde på min Snapchat. Og jeg har modtaget en masse spændende, sjove, mærkelige spørgsmål, som jeg glæder mig helt vildt meget til at besvare i dag. Og jeg tager dem alle sammen i sin random rækkefølge. Så jeg tænker, at vi går i gang, og så tager vi bare spørgsmålene løbende. Lad os komme i gang! Lad os starte med den her nederdel, som er fra Sara. Eller Sara, som nogen siger. Jeg kalder det altså bare for Sara. Men der har jeg købt den her lille nederdel, som er en super fed tweed nederdel. Og den koster 299 kroner. Vi kommer lidt tættere på den. Den er altså i farverne sådan rød og sort og brun. Og så har det sådan rigtig fine sølvstikninger. Og det kunne faktisk godt ligne noget for YSL eller Chanel. And that we like. Til den her, der vil jeg sætte en højhalset sort bluse, hvid skjorte eller en stor sådan chunky strik. Og så vil jeg mixe den op med et par over knee boots i sort, som lige sådan, du ved, går over knæet. Next one in line, det er den her nye hat, som jeg er rigtig glad for. Jeg køber faktisk altid en her, når det begynder at blive efterår. Det er en uldhat. Og den er super cool at have på, ligegyldigt hvilken type du er. Og skal du til fest, skal du bare over handle, skal du whatever. Den passer nærmest til alle outfits, og kan altså være med til at gøre dit look rigtig, rigtig classy. Og den har jeg altså hvert år i min garderobe, og lever i hovedet. Det var lige to ting, så nu tænker jeg, at vi lige kan tage et par spørgsmål imens. Jeg finder de næste frem til jer. Lad os gøre det. Så er vi klar til nogle spørgsmål. Jeg har glædet mig rigtig meget til at åbne de spørgsmål, som jeg har fået fra jer. Og er rigtig spændt på at se, hvad I har spurgt om. Lad os komme i gang. Skål! Okay. Første spørgsmål. Hvordan har du det med dating her og nu? Er det noget, som du fokuserer på? Eller er det din karriere, som du fokuserer allermest på lige nu? Tak for spørgsmålet. Det er et godt spørgsmål. Jeg fokuserer jo allermest på min karriere. Det har jeg faktisk gjort lige siden jeg startede min første firma, da jeg var 19 år. Selvfølgelig er det ikke enten eller. Jeg synes godt stadig, man kan have et kærlighedsliv eller en kæreste og firma samtidig. Selvfølgelig kan man det. Det har rigtig, rigtig mange forretninger, både kvinder og forretningsmænd. Så jeg synes ikke, man behøver at vælge. Men der, hvor mit fokus er lige nu, det er helt klart mit arbejde. Gang i showroomet derinde. Får en masse nye spændende mærker hele tiden. Så jeg er nok rigtig, rigtig fokuseret på min karriere. Men det er også fordi, at jeg har nogle mål, som jeg rigtig gerne vil nå. Ja, jeg knokler hårdt. Så for at gøre svaret rigtig kort, så fokuserer jeg rigtig meget på min karriere lige nu. Men jeg husker at have det sjovt samtidig. Så måske lige pludselig dumper der noget ned fra himlen. Noget kærlighed til mig. Hvem ved? Jeg synes i hvert fald, at der skal være plads til det hele. Så man skal ikke bare gå rundt sådan her med ét fokus. Man skal ligesom slå klapperne ud, og så være åben for alt det, som livet bringer. Og så øv dig, at I har fokus. Spørgsmål nummer to. Hvilken hudpleje bruger du? Du ser altså så fin ud. Tusind tak. Hvilken hudpleje bruger jeg? Jeg bruger en fra Sart, som jeg også viste i min tidligere video. Jeg finder mig lige ud henten til jer. Tada! Jeg bruger den her ansigtscreme og den her aprikoskerneolie. Den her bruger jeg om morgenen, blandet op med olien her. Og om aftenen, når jeg har renset mit ansigt, så tager jeg faktisk enten lidt creme på eller bare lidt olie, inden jeg går i seng. Det er uden parfumer og alle de der dårlige ting. Og den her serie her, den svæver jeg bare til. Så tjek lige Sart ud, og jeg skal nok lave et link til jer nedenfor. Og så et andet lille tip i forhold til hud. Husk nu at drikke vand, for hulen var det vigtigt. Det er meget, meget vigtigt, at man lige går og tror, at vand skal man altså ikke undervurdere. Huden den fugtes indfra, og derfor skal man altså sørge for at drikke en masse vand, for at holde huden hydrated, sådan noget på dansk, hydreret, tror jeg. Og så for at huden bliver ved med at være spændstig og elastisk. Så masser af fugt indenfra og udefra. Giv den gas. Bedste tip overhovedet. Lad os lige tage et spørgsmål mere, inden vi går videre. Jeg vil gerne høre lidt mere om din kosttilskud og din træning. Hvordan holder du din krop smuk og sund og tynd?
og din hud pæn osv. Mit bedste tip overhovedet, nu skal jeg jo gøre det kort, for ellers så kunne jeg sidde og snakke om kost og træning i evigheder. Jeg vil rigtig gerne lave en video til jer, hvor jeg fortæller jer lidt om mine kosttilskud og mine træningsrutiner. Det kunne faktisk være meget sjovt, så kan I måske komme med mig til træning. Men kort og langt det er, at jeg har altid spist, hvad det var, jeg nu har lyst til. Men jeg gør alting med måde. Så er jeg helt vildt sliktrængende, jamen så køber jeg måske noget mørk chokolade, frugt, nogle karameller, nogle gode ting. Ikke slik med en masse enumre og andet gris og så videre i. Så spiser jeg måske en lille håndfuld, i stedet for at gå ned og blande en pose på et halvt kilo, og så bare sidde og køre den, mens man ser tv, og så lægger man lige pludselig ikke mærke til, at man har spist en masse sukker. Så jeg holder mig generelt for sukker, men er ikke fanatisk. Jeg elsker mad, godt lide kartofler, ris, jeg elsker pastaretter. Men alt med måde igen, så spiser jeg måske bare lidt mindre portioner. Men ja, jeg spiser, hvad jeg har lyst til, og så sørger jeg bare for altid at have rørt mig minimum 45 minutter om dagen. Om det er på cykel til arbejde, det er en løbetur, det er en rulletur, det er lidt forskelligt. Og så har jeg også træning ved siden af, med at gøre et par gange om ugen, når du har tid. Alt det her med træningsrutiner og kosttilskud, lad os tage det i en video for sig, fordi det kommer til at tage 100 år. Nu synes jeg, at vi skal kigge lidt videre på min indkøb. Lad os lige spole tiden tilbage igen, hvor vi kom fra her på tiden. Den her mega svedige, cool, flotte, skønne, lækre bomberjakke fra Sisters Point. Kommer jeg lige lidt tættere på, så I kan se den. Den har et mega fedt broderi. Så kan den vendes. Den er faktisk lyserød, og så med hvide lommer indvendigt. Jeg har et link til jer nedenfor. Og så kommer der rigtig meget med broderier her i efteråret. Jeg vil sige, en bomber med broderi, det er et must have det her efterår. Så er der de her nye bukser fra Zara. Dem har jeg på i mit outfitbillede fra i forgårs. De kostede 300 eller 400 kroner i Zara. Så har vi faktisk en sweater slash bluse, som også er fra Sisters Point. Og så har den sådan en krave her. Så det ligner faktisk lidt, at man har en sweater på med en choker. Den er super behagelig at have på og sidder ikke stram, men har stadig den her lidt nice, edgy detalje. Og den er lige kommet med posten i går, så den skal nok snart skyde noget outfit med. Jeg har faktisk gået helt amok den her måned i Sisters Point, for at være ærlig. Man får rigtig meget for pengene, og så er de bare sådan, de har en masse gode tendenskøb faktisk. Og som I kan se, er der en Bordeaux-farve i. Der kommer nemlig rigtig meget Bordeaux til efteråret. Og jamen, alt det rød og Bordeaux, som er sådan lidt efterår, jul, hygge. Og de her farver har altså indtaget min garderobe. Man kan faktisk sætte dem sammen til rigtig mange ting. Stripes never go out of fashion. Så har jeg et par nye støvler. Er de ikke bare nice? De er fra Soon Shoes, og Soon, de forhandles faktisk rundt i hele landet i sådan noget skoringen og rigtig mange skobutikker, så det er bare med at holde øjnene åbne. De har også en fed Instagram, der hedder Soon Shoes, som I lige går ind og følge. Og det er rigtig lækre kvalitetssko, men til fede priser. Jeg har taget dem i Bordeaux, som I kan se, og så synes jeg bare, at det er fedt at have lidt anderledes farve på sine sko. Fordi hvis du går meget sort, eller går meget gråt, hvidt, eller sådan meget plain, basic tøj, så synes jeg, det er mega fedt at bruge sko som sådan en slags accessory, til ligesom at dresse dit outfit lidt op. Så Bordeaux støvler, synes jeg er et must have den her sæson. Og så generelt ruskin, det kommer vi til at se meget af i jakker, frakker, bukser, nederdel og sko. Så er der sidste ting, som jeg rigtig gerne vil vise jer. Det er den her frakke, også fra Sisters Point. Jeg har faktisk haft den i noget tid, men den er lige kommet på lager igen på deres webshop, så den tænker jeg lige vil vise jer. Og det er sådan en army, og så er der faktisk et bælte, der har jeg bare lige smidt væk. Men den er ret nice. Og det er sådan en god overgangsjakke, fordi man kan både have en strik indunder, og så kan du have en top indunder, altså armygrøn, mørkeblå, bordeaux. De farver kommer til at se rigtig meget til i efteråret. Nå, jeg tænker, vi holder en lille pause, og så tager vi lige lidt flere spørgsmål. Så er vi i spørgehjørnet igen. Og nu vælger jeg lige et tilfældigt spørgsmål her på Snapchat. Kom nu. Gud, hvor er du smuk, selvom det ligner opkast i din kop. Okay, meget mærkeligt. Et spørgsmål mere. Nå, Seth, tusind tak til dig. Ja, jeg har arbejdet som model. Jeg var omkring 19-20, der begyndte jeg sådan at lave mindre. Jeg synes, det var en rigtig hård livsstil. Jeg har faktisk været 7 kilo tyndere, end jeg var nu. Og det var faktisk ikke særlig pænt, hvis jeg skal være helt ærlig. Det var en livsstil, som bare ikke passede mig.
Du er meget alene hele tiden, rejser alene, der er meget transporttid alene. Så i forhold til, hvor meget energi jeg lagde i det i min fritid, i forhold til træning og søvn og rutiner, og ikke så mange byture og fest med vennerne. Det var da fedt at prøve, og jeg fortryder ikke noget som helst, men jeg synes, det er meget bedre, det jeg laver nu. Og i forhold til min YouTube-kanal, så nej, jeg stopper ikke. Jeg er først lige begyndt, og jeg er rigtig er helt hjertet glad for, at I synes, det er fedt, det jeg laver. Først nu, jeg sådan rigtig har tid til at gå i gang, så nej, jeg stopper ikke, og jeg glæder mig mega meget til alle de her spændende videoer, som jeg har planlagt til jer de næste mange måneder. Et spørgsmål mere. Hvor høj er du? Det var meget nemt. Jeg er 1,76 cm høj. Yes. Et spørgsmål mere. Okay, der var rigtig mange spørgsmål i en snap. Jeg blev lige forvirret. Hvad med min nye yndlingsfarve? Jeg er sgu blevet ret vildt med rød. Og bordeauxrød må jeg nok indrømme her i den her måned. Har du børn? Nej, det er ved Gud, jeg ikke har. Hvor lang tid træner du om morgenen? Det er lidt forskelligt. Nogle gange så træner jeg 20 minutter. Det er sådan noget intens noget, hvor jeg forbrænder en masse kalorier og løber en tur. Eller også så kan det også bare være en halv time god yoga. Det er lidt forskelligt. Regel har jeg kun haft en halv time om morgenen, inden jeg skal bare arbejde. Og så lige igen lidt om mine grænseprodukter. Ja, og makeup, hvad jeg bruger. Det tænker jeg også, at jeg kan lave en ny video omkring. Men faktisk så har jeg lige lavet en video sidste uge, hvor jeg fortæller lidt omkring mine renseprodukter og min makeup. Så løb ind og tjek det. Hvor er dine briller fra? Mine briller, jeg har både dem her. Og så har jeg dem her. De er fra et mega sejt mærke, der hedder C-Concept. Som faktisk er fransk, og dem har vi i showroomet, så dem arbejder rigtig meget med. De koster sådan noget 2,99. Mega fede. Man kan få dem i Magasin, Nørrebro på Strøget, Ilum, en masse fede butikker, og så online. Okay, der kommer så mange spørgsmål, så jeg tænker, at nu har vi været omkring 10 spørgsmål igennem, tror jeg. Så jeg tænker, at resten gemmer vi til næste gang, og så laver jeg meget snart en Q&A igen. Det var alt, hvad jeg havde den her omgang. Jeg vil gerne sige af hjertet tusind tak for alle de spørgsmål, jeg har fået fra jer. Og tak, fordi I følger med. Hvis I kan lide min video, så husk at subscribe her på YouTube. Tusind tak for nu. Husk at følge mig på Snapchat og Instagram, hvor I kan følge mine daglige rutiner, hvor jeg også hele tiden snakker om tøj og kost og træning og alle de her ting. Så bare husk at være glad, rose dig selv, forkæl dig selv, og have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej!